Det er hårdt. Ja, for helvede. Jeg tænker også, hvor langt kan du nu? Jeg var lige tilbage på den der live ting der, ikke? Den laver godt nok en rute, ikke? Så den er ikke så langt. Men nu er det her, det er Aarhusvej, eller Horsensvej, hvad nu hedder. Ja. Der var den her, her var en den der Særil, eller hvad fanden, Gjæril, den der by derinde. Ja. Nej. Nej. Der var godt nok en lang bakke, men der var ikke andet 2% eller sådan noget, så jeg tænkte, nej, den napper du lige. Jeg kan godt se, at jeg også kørt langsomt i dag, men det er fordi, jeg skal navigere også. Ja. Så... For satan da. Nej, men jeg har da også 70 heroppe. Ja, det er også...